Okay, i dag vil vi bare åbne Pokémon. Okay, og det her er en... jeg har faktisk ikke så meget forstand på, hvad han vil pakke der. Ja. Jeg tror, det står foran. Der er ved prishalløjse. Pokémon BWE Energy Power. Free packs. Okay, det er svært at finde op. Energy Power Free packs. Det lyder spændende. Det er altid spændende med nye Pokémoner. Ja. Og så er det tid til at åbne. Og man får en EX, eller man får en dårlig en. Ja, det er forstået. Okay, og den første pakke er Black and White Energy Power. Okay, let's see. Okay, så vi starter på den måde. Jeg tror det er 1, 2, 3, 1, 2, jo det er det. Okay, den kan jeg ikke udtale navnet på. Ja. Hvad står der? Det. Nej, det kan jeg ikke. Pølrubin. Ja. Den er sej. En Terra King, et eller andet. Ja, Terrakøren. Ja. Den er jeg vild med. Den bruger jeg altid, også på computeren. En Excadrill. Ja, det er sygt kort, det her. Og det er en god pakke. Ja, den er jeg glad for. Og en lille mønt. Kan se. Ja, det er svært. Der er ikke så god belysning herinde. Det er lidt ærgerligt nogle gange. Ja. Okay, næste pakke er Black and White Energy Power. Jeg tror alt sammen er Energy Power. Ja. Hvor er den? Okay. 1, 2, 3. 1, 2. Ja. Der er den. Clean. Den er lang. Okay. Men det er Crocorock. Ja. Okay. Så en Soloer. Den har jeg. Og Klinklang. Den har jeg så også. Damn. Det var en fin nok pakke. Ja. Yeah. Den første pakke var den var mest held med. Ja, det var det. Indtil videre. Og coach. Fordi han har jo også den her. Ja, yeah. Den viser jeg i næste film. Okay. Så det normale kort her, det er Handshake eller... Den mener jeg, du fik i den første også. Ja. Det er bare uden opgraderinger. Eller udviklinger. Okay, så... Eller jeg glemmer. Så er den aller sidste pakke, det er... Og så som vi kunne regne ud. En Black and White Energy Power. Lad os se, hvad det er her i. Solo igen. Ja. Og den er god, den her. Hvad gør den? Draw free cards. Den tager 3 kort. Har jeg også glemt. Flip a coin, a hit, put a card from your discard pile on top of your deck. Den er fin. Ikke den bedste. Det gør så, hvis man rammer rigtigt med sådan en mønt der, så må man tage et kort af dem, der er døde. Og det var det. Så vi ses.